George Orwell, 1984. Så snart ordet nysprog blev nævnt, lyste hans ansigt op. Han skubbede skålen til side, tog sin humpe brød i den ene hånd og osten i den anden, og lænede sig frem over bordet, så han ikke behøvede at råbe. Den 11. udgave bliver den endelige, sagde han. Vi er omsider ved at få den helt rigtige form på sproget. Den form, det skal have, når der ikke tales andet. Når vi er færdige med den, må folk som du lære helt forfra igen. Du tror sandsynligvis, at vores vigtigste opgave er at opfinde nye ord. Men det er slet ikke rigtigt. Vi afskaffer ord i snesevis, i hundredvis, hver dag. Vi skærer alt det overflødige væk. Den 11. udgave kommer ikke til at indeholde et eneste ord, som forældes før 2050. Han tog en stor bid af brødet og sank et par mundfulde, hvorpå han talte videre med en pedantisk lidenskab. Hans magre, mørke ansigt var blevet levende. Hans øjne havde mistet deres spottende udtryk og var næsten blevet drømmende. Det er en vidunderlig beskæftigelse at afskaffe ord. Naturligvis er langt de fleste overflødige ord verber og adjektiver, men der er også hundreder af substantiver, der kan undværes, ikke blot synonymerne, men også antonymerne. Hvad berettigelse har et ord, som simpelthen er det modsatte af et andet ord? Et ord indeholder i sig selv det modsatte begreb. Tag for eksempel god. Hvis man har et ord som god, hvad brug er der så for et ord som dårlig? Ugod er akkurat lige så godt. Ja, det er faktisk bedre, fordi det betegner nøjagtigt det modsatte, og det gør det andet ikke. Og hvis man skal bruge et stærkere udtryk end god, er der så nogen mening i at have en hel række uklare og unyttige ord, som for eksempel fremragende eller storartet? Plusgod dækker meningen, eller dobbelt plusgod, hvis man har brug for noget endnu stærkere. Vi bruger jo de former allerede, men i sin endelige skikkelse vil nysprog slet ikke indeholde andre. Til den tid vil hele begrebsområdet god, dårlig, være svækket, være dækket af kun 6 ord. Ja, i virkeligheden kun 1 ord. Kan du ikke se det vidunderlige i det, Winston? Det var selvfølgelig oprindeligt SD's idé, tilføjede han som en eftertanke. Winstons ansigt registrerede en slags lunken begejstring ved omtalen af store broder, men alligevel opdagede Syme straks, at der manglede virkelig henrykkelse.